lå flinke hen i brugsen, far. Ja. Vi har det godt, lille mor. Ja, det har vi, far. Vi oplever noget hver dag. Ja. Se uren start om mandag, hvor mor hun står op sådan ved 7:30. Mens far han sover rævesøvn og tager et ekstra kvarter til på siden. Så får vi morgen kaffe med tørt brød, der ristes og tager vores piller. Så støvsuger mor, mens far støver af, hvis og når han har fundet sine briller. Så går vi i brusen og handler, og så går vi hjem med vores frokostavis. Og spiser og læser om OL og LO og olien og polien, der stiger i pris. Og så tager vi os en lur, mens mor laver mad. Slapper far det igen af. Og efter middagen glor vi på tv, og så er vi færdige med dette. Så kommer vi til tirsdag, hvor mor hun står op sådan ved 7:30. Mens far han sover rævesøvn og tager et ekstra kvarter til på siden. Så får vi morgen kaffe med tørbrød, der ristes og tager vores piller. Så skal jeg huske at tipse, men det kan han først, når jeg hitter hans briller. Så går vi til købmanden og tipser, og så går vi hjem med vores frokostavis. Og spiser og læser om OL og LO og olien og boligen, der stiger i pris. Og så tager vi os en lur, mens mor laver mad. Slapper far det igen af. Og efter middagen glor vi på tv, og så er vi færdige med dette. Men så det blevet onsdag, hvor mor hun står op sådan ved 7:30. Mens far tror det er søndag og tager sig en halv time mere på siden. Så får vi morgen kaffe med tørbrød, der ristes og tager vores piller. Så støver mor lidt af, mens far støver rundt for at finde sine briller. Så går vi i brusen og handler, og så går vi hjem med vores frokostavis. Og spiser og læser om OL og LO og olien og boligen, der stiger i pris. Og så tager vi os en lur, mens mor laver mad. Slapper far det igen af. Og efter middagen glor vi på tv, og så er vi færdige med dette. Så når vi frem til torsdag, hvor mor hun står op sådan ved 7:30. Mens far han sover rævesøvn og tager et ekstra kvarter til på siden. Så får vi morgen kaffe med tørbrød, der ristes og tager vores piller. Så støver mor lidt af, mens far støver rundt for at finde sine briller. Så går vi i Irma og tager deres tilbud og får deres frokostavis. Og spiser og læser om OL og LO og olien og boligen, der stiger i pris. Og så smutter jeg til banko. Og mens hun føjter, må jeg så som indtage et varme mad. Hører jeg glor på tv, og så er vi færdige med dette. Jeg elsker vores fredag, hvor far han står op sådan ved 8:30. Mens mor hun sover rævesøvn og tager
tager et ekstra kvarter til på siden. For så der må en kaffe med frisk brød, som far henter, før vi får piller. Så støver mor lidt af, mens jeg som fortjent slapper af uden briller. Så går vi i brusen og handler, og så går vi hjem med vores frokostavis. Og spiser og læser om OL og LO og olien og boligen, der stiger i pris. Og så tager vi os en lur, mens mor laver mad. Slapper far det igen af. Og efter middagen glor vi på tv, og så er vi færdige med dette. Hvad har vi så? Jo, lørdag, hvor mor hun står op sådan ved halv otte tiden. Mens far han sover revesøvn og tager et ekstra kvarter til på siden. Så får vi morgen kaffe med tørbrød, der ristes og tager vores piller. Så støvsuger mor, mens far støver af, hvis så når han har fundet sine briller. Så tager vi med bussen til Rødovre Centret og køber en is og en is. Og spiser og læser om OL og LO og olien og boligen, der stiger i pris. Og så tager vi os en lur, og mens mor laver mad, slapper far det igen af. Og efter middagen glor vi på tv, og så er vi færdige med dette. Så kommer endelig søndagen, hvor mor hun står op, før en præsten får sko på. Der kommer børn og børnebørn, har vi da lov til at håbe og tro på. For efter morgen kaffen med frisk brød, der bringes, hvis bare vi bestiller. Så støves alting af, mens så far han tager sko på og slips på og briller. Så går vi en tur ligesom løver i bur, hen til vinduet og frem og tilbage. Vi spejder og lurer, til endelig vi skuer en bil. Det er dem med en flødeskumskage. Vi hygger os en halv times tid, for så stikker de nemlig igen af. Vi skifter tøj og glor på TV'et, og så er vi færdige.